Halløj, halløj derude, og velkommen tilbage til Jeanette på budget. Jeg gider dårligt at sige, at det er mig, der er Jeanette, men nu er det jo nærmest bare blevet en vane. Så det er mig, der er Jeanette, og det er blevet tid til at lave budget for marts måned. Det vil sige, at jeg har lavet budgettet. Jeg vil dele det med jer, fordi at nogle af jer synes, det er hyggeligt. Det gør jeg gerne. Det er også hyggeligt for mig. Og jeg har sådan set lige været op i hæveautomaten for at hæve penge til mine pengekuverter, fordi vi er tilbage på delvis kontanter i hvert fald, så meget som det nu lader sig gøre. Så det er spændende, det er jeg glad for, det var virkelig skønt, altså, og ja, det er et skønt vejr udenfor, og mit hår det blev fuldstændig elektrisk som en sømandsstiller i havn, altså jeg ved det ikke, men det var også lige meget. Yes. Så er vi i gang, og jeg håber, at lyden er ok, og det hele er ok. Det siger jeg hver gang, og jeg håber det også hver gang. Og ja, vi har sorte negle, og altså, det er jo fordi, jeg kan ikke finde mine neglerenser. Og jeg har ikke nogen neglefil, og det hele det er bare irriterende. Og hvad kommer det egentlig overhovedet jer ved? Men hvad vil en video med Jeanette være, uden at vi havde 1000 afveje undervejs? Men godt, lad os kigge på marts måned. Som vi starter her med den samlede, altså freelance, nogle royalties, ting og sager, det lægger jeg altid sammen. Og vi nåede op på 13.626 kroner. Og så har vi husleje fra Kong Søn på 1.550, og så har jeg side hustles, det er madlavning i den her måned, regner jeg med 400 kroner. Det er ikke et beløb, jeg er 100 på, men det er det beløb, jeg håber på. Og altså jeg regner, altså måske kan der blive lidt mere. Det jeg altid gør, det er, at jeg tager altså det mindste beløb, som jeg regner med, altså worst case scenario, og så kan vi altid blive positivt overrasket, og så kan vi jo så skrive det faktiske beløb her, når måneden slutter, for at se, hvordan er det gået med vores forudsigelser. Og vi har et lille ekstra beløb her, det kommer jeg lige ind på lige om lidt. Først så vil jeg gerne lige, altså det er jo noget, som I sikkert er fuldstændig ligeglade med. Men jeg arbejder jo i denne her arbejdsbog fra The Budget Mom, som jeg elsker. Og jeg laver et zero-based budget, et nulbaseret budget. Det er ikke Budget Moms budget, det er ikke noget, hun har patent på. Men hun har lavet denne her bog, hvor at hun har et system, som man jo så skal følge ud over det her. Og det, der hele tiden har irriteret mig, det er, at det her op, det hedder indkomst. Fordi at under indkomst, der skal du også skrive, hvis du for eksempel har taget noget fra dine pengekuverter og skal bruge i denne her måned, eller du har en rest fra sidste måned, som du fører med over. Alt det skal stå under indkomst, og i mine øjne, der er det jo ikke indkomst, fordi noget af det er jo noget, du har sparet op. Så det er jo ikke en indkomst som sådan. Det ville jo være misvisende, hvis du skulle vise dit årsbudget for banken eller et eller andet, og du så hver måned viste, hvad skal man sige, opsparede ting, som du jo har tjent i en anden måned. Det vil jo give et helt misvisende billede. Og det har jeg flere gange skrevet inde i The Budget Moms Facebook-gruppe, og alle de her sure madammer, som der jo altid findes i grupper, de synes jo, at jeg var irriterende, når jeg blev ved med at påpege, at det gav et forkert billede. Men selv nogle af jer derude har nogle gange sagt, jeg synes ikke, at din indkomst er så lav, når det er, at jeg både har, du ved, sparet op for andre måneder, eller lige pludselig bruger en sinking fund, jeg har gået og sparet op, fordi så når vi jo højt op lige pludselig, altså så når vi jo op på måske 17.000. Og det er jo ikke specielt lavt, og det er i hvert fald heller ikke højt, når man er alene, det kan jeg da godt fortælle jer, men det er jo ikke lavt i hvert fald, så det er vel bare middel. Men min indkomst som sådan, når jeg knokler på, det er denne her, og den er ikke særlig høj. Nå, men det vi så kom frem til, det var i sidste video, jeg så fra The Budget Mom, har hun faktisk ændret sit navn, så hun kalder det her for inflow i stedet for income. Og der sad hun netop og forklarede, at det var selvfølgelig fordi, at det er jo ikke som sådan er en ny indkomst, at det kun er det her beløb. Og ved I hvad, det var bare en eller anden stille sejr for mig, fordi så følte jeg jo, at selvom at jeg er en talidiot, så havde jeg haft ret hele tiden. Så super, og jeg ved godt, at det er sådan noget, I sikkert er ligeglade med, men igen, det her, vi kalder indkomst, det er altså ret misvisende.
Fordi hvis nu jeg havde for eksempel haft, lad os sige, jeg havde 300 kroner tilbage fra katten i sidste måned, og jeg havde fået dem her over, jamen så er det jo ikke en ny indkomst, så er det jo noget, jeg har sparet fra min gamle indkomst. Er I med på den? Godt nok. Så kan vi fortsætte. Godt nok. Så hvis vi lige stadigvæk ser bort fra det her tal, fordi det har jeg først lige fået at vide, eller fundet i går aftes. Ja, jeg har ikke bare fundet et tal, men I forstår, hvad jeg mener, ikke? Så har vi 15.576 kroner at gøre godt med i denne her måned. Og det kunne være værre, det kunne være bedre, men det er, hvad det er. Og jeg har jo som sagt mistet min rengøringstjans på grund af, at det, altså, det kommer bare ikke til at ske med alt det her underlige rygproblemer, som jeg har talt om i sidste video og 100 andre videoer. Så det er, hvad det er. Ja, så det her, det er, hvad vi har. Og vi har så en husleje på 5.136, og det er fordi, at jeg stadigvæk, fordi at min indkomst er så lav, så får jeg noget boligydelse. Det er jo altid rart i hvert fald. Min emergency fund, og det irriterer mig, men sådan er det, den får ikke noget i den her måned. Og jeg er lidt rolig omkring det, fordi jeg ved, at det gør den i næste måned, når jeg får bibliotekspenge. Altså, så får denne her et kæmpe skud. Så det er fint nok, det er fint nok. Min cushion får 700 kroner som sædvanligt, og ja, jeg har lidt et mål om, at jeg godt kunne tænke mig, at min cushion, den ikke skal bruges hver eneste måned. Jeg ender med at have brugt min cushion hver måned. Altså, min cushion, hvis I har fulgt med, det er min buffer, du ved, det beløb, der står i banken, hvis der sker noget uventet. Og ja, der sker altid noget uventet, men kunne jeg prøve at passe lidt mere på, så jeg ved det ikke. Jeg har et lille mål om, at i hvert fald halvdelen af det her beløb, det stadigvæk skal stå i banken, når vi når den 1. april. Det bliver nok svært, fordi marts, det er en lang og sej måned i mine øjne, så ja, så det ved jeg ikke. Men lad os se på det, når vi når den 1. Yousee får 851 kroner. Det er samlet for internet, telefoner, tv, whatever. Og elregningen, der bliver lagt 900 kroner fra. Falk får 53 kroner. Det er min vejhjælp. Så har jeg noget forsikring på 59 kroner. Så har jeg så min Nodeco. Nodeco, det er to. Det er inkassofirmaer for to af mine gældsposter. Og det er i øjeblikket denne her, der, ja, jeg kan jo lige skrive 1 og 2, men det her, det er min laveste gældspost lige nu. Den er på, er den på 8.100 et eller andet, tror jeg nok, jeg er ikke 100. Så ja, så det er den, vi fører på, det er den, vi fyrer til, når jeg skriver snibbold eller et eller andet, så er det denne her, der skal have ekstra. I sidste måned, desværre, der havde jeg kun penge til at betale mindste beløb på alle mine poster. Jeg har dog 400 kroner på min snibboldpost, som der skal føres over til denne her på et tidspunkt. Men i og med, det er lidt mere besværligt at indbetale ekstra til denne her kreditor, så står de stadigvæk i banken. Ja, så det var det. Afvej igen. En Intrum, det er også et... hvad hedder det, en kassebureau, de får 150 kroner, og så har vi de to privatgæld på henholdsvis 300 og 500 kroner. Så har jeg Mofibo på 129 kroner, og jeg kan lige så godt sige med det samme, jeg prøvede i denne her måned at have meldt Mofibo fra i et par dage, og så måtte jeg altså tilbage til patten, fordi altså, det går ikke for mig, der hører så mange lydbøger hele tiden. Jeg hører Mofibo, altså jeg ser jo ikke tv og sådan noget, jeg ser Netflix en gang med mig HBO, men for det meste så hører jeg bare lydbøger, og det går bare ikke. Jeg kan ikke leve uden denne her, og jeg har jo som sagt et link nede i min beskrivelse, så I kan få 45 dage gratis på Next Story, og Next Story er godt, virkelig godt. Og jeg vil da anbefale jer alle sammen at gå ned og signe op, hvis I gerne vil høre lidt lydbøger eller læse lidt e-bøger. Mine egne bøger ligger også derinde. Men når man er sådan en som mig, der har hørt alt nu, fordi jeg virkelig er misbruger, store misbruger, store forbruger hedder det vel. Man er vel ikke en misbruger af bøger. Men det er i hvert fald som forfatter, vil jeg da ikke vedkende mig. Men så er det bare, at jeg skal have et så stort udvalg som overhovedet muligt, og det får jeg altså hos Mofibo.
Men hvis du er en helt almindelig bruger, så synes jeg, at Nextory er fint, og det er noget billigere. Så det vil jeg til hver en tid vælge. Og der er også andre, der er for eksempel BookBeat. Jeg har også et link til dem nede i beskrivelsen, hvis man er interesseret i at prøve BookBeat. Men igen er vi tilbage til, der er ikke nok udvalg for sådan en stor forbruger som mig. Så det er derfor, vi beholder vores Mofibo, og så må vi ofre de 129. Og Netflix har jeg også set stort egentlig i den måned, der har været, så den må jeg også betale til i denne her måned. Jeg kan da lige, selvom vi sidder her og laver budget, vil jeg da lige anbefale, hvad hedder den, Ginny og Georgia? Nej, jo, Ginny og Georgia, det er den nyeste, jeg har set, fordi Bridgerton har I selvfølgelig set, ikke? Men Ginny og Georgia, den så jeg også bare ud i en køre, den er virkelig god, så anbefalesværdig. Og ja, så vi beholder de her to abonnementer, og hvis du er ny her, igen, abonnementer, det er noget, man skal kigge på som det første, når man laver et budget, og man gerne vil i gang med at betale gæld. Altså det er utroligt, hvad man kan have af abonnementer, så sørg lige for at kigge dem igennem og kun beholde det, der er absolut nødvendigt. Og jeg vil også sige, at de her to, de er absolut nødvendige for mig. Så har jeg min indboforsikring på 190 kroner, og det er en ny som sådan post, fordi at jeg har lavet en aftale om at betale månedligt. Så de kommer til at stå der månedligt nu, og jeg kommer til at betale dem selv. Fordi jeg har i min fortid tydet til min far en gang imellem, også med bilforsikring og ting og sager. Og ja, jeg er 48, jeg er voksen, og jeg vil godt prøve at se, om jeg kan klare det her selv. Så ja, så nu er det en ny post på den månedlige liste. Og det giver så 9.368. Og fordi at vi jo laver et nulbaseret budget, hvor alle penge skal have et sted at gå hen, der skal ikke være noget som helst, der bare står og sejler, Så har vi 6.208 kroner tilbage at arbejde med. Sådan der, kan I godt se egentlig. Jeg ved ikke engang, om I kan se noget. Nå, det håber jeg. Så er vi nede i forbrugsfronten hernede. Pengekuverterne. Og dem, det her er de poster, jeg tager fra, når jeg laver challenges. Der er mange af jer, der spørger, hvor tager du pengene fra? Og jeg har sagt det 1000 gange, og jeg siger det gerne 1000 gange igen. Det er herfra, plus hvis jeg har nogle ekstra side hustles en gang imellem, som jeg ikke. Fordi jeg har gang i virkelig mange challenges, og det ved I også, hvis I har set mine challenges videoer. Så det er ikke altid, at jeg ligesom har penge nok simpelthen til alt det, jeg gerne vil. Og så må et ekstra side hustle være med til det, og det er også fint nok, fordi mine challenges, de går jo til, at jeg sparer op, og så bliver de penge enten brugt til gæld eller ja, opsparing. Så det er jo godt, så det er fint nok. Og vi har en lidt højere madpost i denne her måned, fordi at Kong Søn, han bliver 25. Desværre er Kong Søn jo stadigvæk syg, og hvis du kender historien om os, så ved du, at Kong Søn, han desværre stadigvæk er syg og ikke kan spise andet end flydende kost. Han lever af proteindrikke fra apoteket, og det kommer han til, så længe at han ikke er blevet udredt mere. En længere historie, som vi ikke kommer ind på her. Men han har fødselsdag, og selvfølgelig skal der komme nogle gæster forbi. Det bliver ikke til noget vildt, fordi nej, han har ikke lyst til, at folk sidder og spiser foran ham, når han ikke har fået mad i 2 år nu. Det er forfærdeligt, men ja, det er virkelig forfærdeligt. Yes, nu bliver jeg helt træls et eller andet sted. Jeg bliver sgu ked af det. Det tager så hårdt på mig, det her med Kong Søn. Men hvis folk lige skal forbi til lidt kringle og noget kaffe, eller whatever, så noget cola, kakao. Ja, så jeg har bare forhøjet det lidt, og fordi marts måned også er sindssygt lang rent økonomisk. Altså mit madbudget, det starter sådan set i dag, så den kører fra lørdag til lørdag, og der er virkelig mange dage, det skal køre. Så ja, så 3600, og vi kan jo altid bare være glade, hvis der er noget tilbage efter challenges, og hvad ved jeg. Husholdning, den er på 250, den plejer at være på 300 kroner, men jeg har ikke som sagt så mange penge at gøre godt med, så jeg skal spare. Så jeg tænkte husholdning. Fordi det er sådan, I ved, toiletpapir, støvsugerposer, rengøringsartikler, ting og sager.
det er det penge, det skal dække. Og jeg mener ikke, at jeg mangler noget sådan som opvasketaps og alt muligt. Noget af det dyre, det tror jeg ikke, jeg mangler. Det gør jeg ikke. Så jeg håber 250 kroner, det kan dække det hele i denne her måned. Og ellers så må vi jo ty til vores diverse post. Altså, værre er det ikke. Og diverse posten er i denne her omgang også sænket med 200 kroner. Og det er delvis på grund af, det skal jeg fortælle lige om lidt. Og det har noget med tøj at gøre herop. Men generelt fordi, at ja, jeg har lidt færre penge i denne her måned. Der er lidt større udgifter. Så jeg har prøvet at gå fra 700 til 500, og håber, at det er nok. Altså desværre så har jeg også fået brugt diverseposten rigtig meget på det sidste, fordi jeg har måttet købe ekstra vitaminer og ting og sager. I ved, jeg havde D-vitaminmangel, og jeg havde nogle andre vitaminer, jeg har købt. Og nu skal jeg sådan set også købe noget magnesium. Så ja, det er sådan noget, diverse posten går til, ikke? Og jeg ved også, at jeg skal på kirkegården. Det er min mors 4-års dødsdag den 24. marts. Så der skal også bruges til blomster, og de skal tages herfra. Fordi, ja, jeg havde på et tidspunkt en sinking fund til blomster. Men jeg vil gerne fortælle om i en anden video om sinking funds, der kommer meget snart, hvorfor er jeg nødt til at skære sinking funds fra. For man kan godt have for mange sinking funds, der lige pludselig tager over, så du får betalt meget mindre af på din gæld. Så noget må du simpelthen cashflow igennem dine andre poster. Og det gør jeg altså med de blomster ned til mor til hendes årsdag. Så jeg håber, at 500 er nok. Og kattene får 500. Det er vist lige i underkanten denne her måned, fordi jeg ved, at jeg får brug for noget nyt tørkost, og jeg køber specialkost, fordi Bailey han er en tyk dreng, så han får slankekost, og det er dyrt. Men ja, hvad kan man gøre? Det er sådan, det er. Benzin får ikke noget, fordi jeg kører jo ikke en skid. Beauty får ikke noget, og sjov får heller ikke noget. Bum, bum, bum. Så det bliver 4850, og så er der 1358 kroner tilbage til sinking funds. Og sinking funds, det er jo vores små opsparinger, der skal sikre os i fremtiden, så vi ikke skaber ny gæld. Meget, meget vigtige. ja. Og først så havde jeg ikke noget til boligspar i denne her måned, desværre. Det er meget vigtigt for mig, men det havde jeg ikke råd til, så det måtte jeg springe over. Og jul kan jeg heller ikke få noget endnu. Indtil videre har jeg kun sparet 50 kroner op til jul, men det skal nok komme, det skal nok komme. De første 3 måneder på året, de er altid lidt hårde for mig, og det skal jeg prøve at finde ud af, hvad jeg gør ved i fremtiden. Fødselsdage, 800 kroner har jeg kalkuleret med, fordi at, ja, Kong Søn han har fødselsdag, men det har jeg købt de gaver, fordi det har jeg haft sparet op til. Og så kommer min søstre og har fødselsdag også, og de bliver 40, og jeg har lidt sat fra og skal bruge 800 ekstra. Så det er derfor, den er så høj denne her gang, og tager så noget fra alt det andet. Det er simpelthen derfor. Så har vi opsparing til ny computer. Det får ikke noget. Sundhed får ikke noget. Stock-up-kontoen får ikke noget. Og ja, den tømte jeg skulle i sidste måned for at få råd til al min mad. Så de 400, jeg havde på stock-up, de er væk. Det gik galt med madfronten sidste måned. Det er der ikke nok at vide. Så ja, bilvedligeholdelse får heller ikke noget denne her gang. Den skal have en del til næste måned, men den tid, den sov. Og så har vi 200 til Lunar. Og Lunar, det er mine små forskellige mærkelige opsparinger, jeg kører på mine goals derovre. Der skal jeg bruge 200 kroner. Og så har jeg, og det var derfor, jeg kom fra, at min diverse post også var lidt lavere. Det er simpelthen fordi, at jeg har købt tøj for 369 kroner på H&M. Og det er simpelthen fordi, at jeg prøver på at bygge noget nyt op. Jeg skulle have nogle leggings, jeg synes var behagelige. Jeg har købt en ny t-shirt, jeg har købt en hvid cardigan, og jeg har købt nogle sorte espadrilles, og det hele er billigt. Og jeg ved godt, at folk siger, at du kan bare købe genbrug, Jeanette, og jeg har det sådan, nej. Fordi jeg synes genbrug det er fedt, og fedt at alle gør det, og sådan nogle ting. Jeg kan ikke gøre det, så det kommer ikke til at ske.
Og eftersom, at jeg ikke går op i tøj som sådan, jeg bare skal have noget, der er behageligt, og jeg bruger virkelig få penge på tøj, jamen så køber jeg sgu fra H&M ind imellem, eller hvor jeg nu kan. Og ja, så for 369 kroner har jeg fået 3 stykker tøj og et par espadrilles. Det er sgu billigt, ikke? Og igen, jeg havde hul i alt det, jeg nu kan smide ud. Altså, det er sgu ikke så fedt at rende rundt med leggings med hul på låret, og hvad ved jeg, altså. Så det følte jeg var nødvendigt. Jeg ville godt have ventet til april, hvor jeg får min bibliotekspenge, men ja, tøjet går i stykker, når tøjet går i stykker, så det er sådan, det er. Jeg har nu brugt 1369 kroner, og det vil sige, at vi har minus 11 kroner. Og de 11 kroner, fordi jeg gad ikke at skulle sidde og lave om i det her budget, de 11 kroner, dem snupper jeg fra min småpengepose, som jeg stadigvæk ikke har fået vekslet i banken. Altså. Men nu må bankerne vel åbne, gør de ikke det med de nye regler her, med de, der kommer fra den 1. marts, jeg ved det ikke. Jeg følger simpelthen ikke med, men jeg gider ikke, jeg er træt af det, jeg følger ikke med. Altså før i tiden var jeg så opdateret og kunne det hele i hovedet. Nu ved jeg ikke, hvad der foregår, og det har jeg det fint med. Så ja, de 11 kroner, dem snupper jeg fra min møntpose. Godt. Så når vi til overraskelsen. Jeg fik 1250 kroner i gave i går. Og det fik jeg af et familiemedlem simpelthen. Og det, lad os sige, det er en forsinket julegave, fødselsdagsgave. Hvis der er nogen, der sådan... Jeg ved, jeg kender ikke reglerne for det. Men man må vel godt give fødselsdagsgaver og julegaver i kontanter, så lad os bare lege, at det er sådan, det er. Ellers så skal jeg lige pludselig høre for et eller andet, og det gider jeg ikke. Så jeg fik 1250 kroner, og jeg smider 1000 kroner af dem imod min laveste gældspost, og jeg smider de 250 kroner på min boligspar, så den når altså at få lidt alligevel. Så det var super, og ja, jeg har markeret det med rødt og lilla, sådan så jeg kan se, at det er sådan, at de penge er fordelt ud. Så det var jeg super glad for, fordi nu har jeg faktisk 1400. Jeg kan ringe til Nordeco og sige, vil I gerne sende mig indbetaling til 1400, og det vil sige, at jeg kommer simpelthen ikke kun ud af 8000'erne, jeg kommer også ud af 7000'erne og ned i 6900 noget. Det kan vi tage i en anden video, hvor jeg lige laver en opdatering på mine gældsposter. Men det er super. Jeg er super glad og taknemmelig for denne her gave. Det gør jo en kæmpe, kæmpe forskel i mit budget, og det kan I selv se. Det er derfor, jeg synes, det er så vigtigt, at man sparer, og at man, at man altså har side hustles og sådan nogle ting. Fordi altså, det er selv små beløb, og ja, 1000 kroner er ikke et lille beløb, men... Det er et forholdsvis lille beløb for mange mennesker, men prøv at tænke på, hvad det kan gøre for os andre. Altså, jeg betaler 150 kroner om måneden. Hvis jeg har 1500 kroner, det er 10 måneder i forud, jeg kommer på den gældspost, ikke? Det er jo sindssygt. Så ja, så det er fedt. Så det var det, der var for denne her gang med marts-budgettet. Så kan vi da lige tage... Vi kan da lige tage... pengekuverterne her. Vi har 4 denne her gang. Og jeg har købt dem her over hos Budget Mom, hvilket er vanvittigt, fordi jeg kan sagtens lave dem her selv. Jeg har så nogle regnbuemønstre og sådan nogle ting tilgængelige fra der, hvor jeg laver mine bøger over til Amazon. Så ja, i teorien så kunne jeg lave dem her selv, men jeg har alligevel betalt 44 kroner for dem hos The Budget Mom. Men så ved I det, hvor I kan købe dem, hvis I også gerne vil spilde jeres penge. Jeg prøver at lave så mange kuverter som muligt til jer og lægge gratis op, men jeg ved godt, at jeg halter lidt bagud. Så, men tjek min Patreon ud, for der ligger altså gratis forskellige ting til download, og der kommer hele tiden mere. Men ja, min madpost denne her gang, den skal have 3600. 1000, 12, 4, 6, 8, 10. Det er så 2000, 2, 4, 6, 8, 10, 3000. 2, 3, 4, 5, 6. Oh, det er så dejligt. Altså, I forstår det ikke. I forstår det ikke. I forstår det ikke. Jeg elsker kontanter. Kontanter, det gør hele forskellen. Når jeg er på kontanter, så fucker jeg ikke med mit madbudget. Altså, det er kontanterne, der gør. Og man kan som sagt jo så skrive her bagpå.
Og nu fik jeg ikke mine papirer med ind, jeg har lavet til at holde, styr på. Nå, det må I se et andet sted. Man skriver så her, hvad man har brugt og sådan nogle ting, så kan man nemt holde øje med det. Og man har sin kalkuleri her. Svært. 3600. Så har man hele tiden styr på, hvad man får brugt. Så husk at fylde den ud, hvis I laver sådan noget her, så husk at fylde den ud. Så I hele tiden tracker jeres forbrug. Det er det vigtigste, man kan gøre. Og vi skal have 250 kroner. 250 kroner. Til husholdning. Og så skal vi have kattene. De får 500. 2, 3, 4, 5. Og grunden til, at jeg tager diverse posten til sidst, det er fordi, at jeg kun lægger en 100-kroneseddel i kontanter, og resten kommer på et Lunar Gold. Så de står i banken simpelthen, fordi jeg føler lidt, at diverse posten, det er næsten altid noget, jeg køber på nettet. Så sådan er det. Og hvis ikke det er, så må jeg minkle lidt med, så må jeg trylle lidt. Så det er min poster denne her gang, som sagt, fordi der ikke er til noget af det her. Tada! Igen, hvis ikke I bruger kontanter, så kan man lave sådan nogle små nogle her. Jeg har også lovet at lave dem og lægge dem op, og jeg har bare stadigvæk ikke fået det gjort. Men man kan hente dem her gratis over på The Budget Mom. Så hvis man ikke har nogen penge at lægge i, så kan man jo i stedet for bare skrive sin kategori her, for eksempel diverse, ikke? Fordi jeg har jo 500 i det hele i diverse, selvom jeg kun har 100 i kuverten. Så skriver man simpelthen ned, så man hele tiden har styr på, at man ikke bruger for meget, fordi det er ligesom alfa og omega. Og det er også sådan, for eksempel, lad os se, fordi det er der nogle af jer, der gerne vil se. Nå, men nu har vi for eksempel en challenge på onsdag, hvor jeg trækker en kuvert, og hvis vi siger, okay, jamen, den kuvert, det var nummer 18, så vi trækker 18 kroner. De 18 kroner, jeg beslutter jeg så fra at tage fra min diverse, så skriver jeg det her. Så skriver jeg, hvilken challenge det er, og beløbet, og trækker det fra. Fordi så har jeg brugt det herfra. Det er sådan, jeg gør. Og så er det jo, at man skal, når man har denne her bog i hvert fald, skal vi lige se, min tracker, hvor starter det? Jeg har ikke fået lavet noget her endnu. I kan se, så har hun det her, hvor man tracker det hele og gør op sidst på måneden. Det har jeg det rigtig, rigtig svært ved stadig at finde ud af, hvordan man... Jeg har aldrig gjort det her rigtigt endnu, men jeg gør det, fordi at de vigtigste tal får jeg styr på denne her måde. Men jeg gør det ikke rigtigt, som hun gør det, for det kan simpelthen ikke finde ud af. Jeg er en talidiot. Nu bliver de her lagt ind her. I min filofax. Jeg håber ikke, at jeg fik afsluttet alt for hurtigt, fordi lige pludselig så ringede telefonen, og det er min svoger, som der stod og havde både en lampe og en palle, jeg skulle bruge på altanen. Så Kong Søn og mig måtte lige ned og slæve op, og nu er jeg her for ligesom at afslutte videoen. Vi må lige have en kop. Jeg må lige have en tår kaffe. Og ja, tak for kaffe, siger jeg igen til jer, der har doneret. Tak til mine patrons. Tak til mine YouTube-medlemmer. Tak til jer, der finder andre måder at donere på i min kamp mod at blive gældfri. Jeg er så freaking evig taknemmelig, mere end I nogensinde kommer til at ane. Bare det I ser videoerne, ser reklamer eller... hvad I gør, så meget I overhovedet kan holde ud, jo, fordi jeg ved godt, det er træls til reklamer. Men I hjælper mig, og jeg håber, at jeg giver bare lidt igen, og efter jeres søde kommentarer, så ser det da i hvert fald ud til, at om det er underholdningsmæssigt, eller menneskemæssigt, eller budgetmæssigt, så giver jeg noget til nogle af jer, hvilket jeg er super glad og taknemmelig for. Men jeg er fuldstændig færdig. Det var nok ikke skidesmart for ryggen at slæve en halv palle op. Altså, det er et fantastisk vejr i dag, så
Jeg synes, I skal gå ud og få lidt forårsluft og indånden lidt påskeliljer, hvis I kan finde sådan nogen på jeres vej. Det kan I nok ikke. Altså, jeg gik, da jeg var ude at gå og stirrede efter nogle vintergækker i Rantis. Så sidste år, da jeg gik på kirkegården, der var de der allerede i januar. Og nu har jeg, altså, jeg har godt nok set nogle billeder af nogen, men jeg har ikke selv set nogen endnu. Så, men jeg håber, at det hele det snart pibler frem. Fordi uanset hvor svær tilværelsen er, så er det hele bare mere overskueligt, når det er dejligt vejr. Men tak for nu, og ja, vi ses snart igen i hvert fald. Jeg er den derude. Held og lykke med jeres marts måneds budget. Ha' det godt. Hej.